her i aften, fordi jeg synes, det er fantastisk, det her arrangement, som Little Big Hell de laver og arrangerer i Danmark. Og vi er glade for at være medværter her på Scandic Aarhus City. Det at gøre en forskel, det starter ved en selv, og derfor er jeg her for at støtte op om arrangementet. Jeg bryder mig ekstremt meget om, at det er så fokuseret et initiativ. Det er fokuseret på én geografi. Det er fokuseret på børn. Det bliver gjort på en ordentlig måde, og pengene går direkte ned, og der er ikke masser af administration i de penge, der bliver givet afsted. Vi holdt gala for første gang sidste år, og der blev vi jo rendt over ende af den støtte, som vi fik, hvor vi samlede knap 400.000 sammen på den første aften her. Så hvad min forventning er til i aften, det er selvfølgelig, at vi kan overgå det beløb. Men hvor vi ender, det har jeg ikke nogen idé om. Det er en stor ære at være her i Aarhus og opleve så mange generøse mennesker. Virkelig bidrage til, at de indiske gadebørn kan få en fremtid. Jeg håber, at aktionen kommer til at indbringe rigtig mange penge til de børn, som ikke har noget. Hvor en lille bitte donation i virkeligheden kan gøre en verden til forskel. Tattoos, guys with baseball caps and worn-out shoes. They want fitness freaks to think it's cool. Oh, walkie dine healing at night. Whoa, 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 it's my babe. Igen og endnu en gang. Whoa, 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 whoa. Maden har været god, underholdningen har været god, stemningen har været rigtig, rigtig god, og der er også strømmet gavmildhed til Indien i forhold til en masse rigtig gode donationer. Mine personlige forventninger var 500.000, og det er jo blevet indfriet, så vi endte på 500.042. Sidste år var resultatet 375.000, så man må sige, at det er en kæmpe stigning, og det er virkelig, virkelig flot. Det har bare været enestående med musikalske indslag og nogle helt vildt glade gæster, som har været så gavmilde, at jeg er meget, meget rørt over det.